færdig. Super, Inge. Ved du hvad? Nu er det jo tid til at spise, så vil du lige gå og vaske din hænder? Super. Dejlig, Inge. Ja, det gør du bare. Nej, nej, det er ikke nogen, som vi skal nå i dag. Vi har masser til, så gør du bare stille og roligt. Super. Det var godt. Så jeg laver lige maden færdig, imens du vasker dine hænder. Det var godt. Er du tilbage, Inger? Så må du gerne sætte dig ned på stolen, så kommer jeg lige med maden, ikke? Det var godt, Inger. Så maden er klar, og du er også klar. Det var dejligt. Så hvorfor en vil du have først? Er det den her, eller? Den her med makrel. Den vil du have frisk. Så værsgo. Ja, det sagde du før til mig, ikke? Det var godt. Ja. Mangler du noget? Okay, så den hentede jeg lige. Det var dejligt.